Tager du billeder eller filmer du? Camilla, hvornår starter du? 47. Hvornår starter du? 44. Det er vildt. Det er så vildt. Det er pisse godt. Godmorgen Camilla. Godmorgen. Er du frisk? Faktisk ikke. Jeg er rimelig ondt i halsen, så det er ikke så godt. Så kan jeg bare igennem. Hvad skete der? Du fik for mange af de der grønne i går. Jeg fik kun en enkelt, og det var faktisk til halsen. Men jeg synes ikke rigtigt, det virkede. Så det er lidt... Du skulle have nogle flere. Ja, det tror jeg skulle. Okay. Jeg var ikke den rigtige om, at drengene er drømt pigerne på min klasse fulde. Det ved jeg ikke. Det var fint. Men altså, kroppen har det ellers egentlig meget fint. Kroppen har det fint. Hvad med bagdækket? Baghjulet, der var lidt problemer i går. Ja, men det er stadigvæk... det er ikke helt spændt op. Ikke helt spændt op til lige. Nej. Men jeg tror, det går. Eret bliver i hvert fald skiftet, så det er fint nok. Må du bare træde lidt hårdere jo. Ja. Og hvis det så ryger ind i svingen, så er det også i orden. Du har 3 minutter op til lavviller. Hvad gør vi ved det? Kører sikkert, kører stærkt, og håber på, at hun laver fejl, og jeg ikke gør. Så skal jeg nok kunne hente hende. Det lyder som god taktik. Ja, nu må vi se, hvordan det går. Jeg har ikke prøvet free order før. Det bliver spændende at se, hvordan det er. Ja. Så, yes. Det er godt. Ja, men vi hilser mor og far derhjemme. God tur. Tak.